Velkommen til TVM, Multimedieklubbens lokal-tv til Lolland og Falster. Vi lægger ud med TVM-nyhederne, hvor vi skal til pressemøde hos NFC, der kunne præsentere en ny spiller, der tidligere har spillet i Superligaen. Og derefter er det tid til anden del af året, der gik, 2015. Vi skal se en masse spændende klip fra foråret sidste år. Velkommen. Her er TVM-nyt med sidste nyt fra Lolland og Falster. Mandag den 11. januar kunne fodboldklubben NFC i Nykøbing indkalde til pressemøde. Her skal vi høre hvorfor. Jamen, vi holder et pressemøde, hvor i at vi offentliggør en ny spiller. Og det glæder vi os rigtig meget til at afsløre. God dag og velkommen til pressemødet her i Ragnarlausen. Dejligt at se vores sponsorer, fans, nogle spillere og den, alle jer, der er blevet fra. Det er vi rigtig glade for. Vi sidder jo af flere årsager, som I vil blive informeret om her i løbende minutter, timer, afhængig af, hvor mange spørgsmål I har. En af dem sidder selvfølgelig her. Det vil Claus få ind på lidt senere. Det første, jeg vil fortælle jer om, det er jo en lidt mere kommerciel karakter. At det var en stor glæde og med en stolthed, at jeg kan afsløre, at vi har indgået en ny aftale med Nike og Sportsmaster. Det er med stor glæde og stolthed, at vi i dag præsenterer Anders Due som ny NFC-spiller, og dermed siger velkommen hjem, Anders. Anders har spillet Superliga for og lidt af over et halvt år siden spiller han fortsat Superliga. Han har en lang og en flot karriere. For mig var det rigtige tidspunkt, ikke mindst på grund af det her nye setup med deltid. Det gjorde, at projektet er så ambitiøst, at det kører sig også i mig selv. Du er du her fra Nykøbing af fra? Det er jeg. Eller jeg kommer oprindeligt fra Stuekøbing, men jeg har jo spillet mange år i Nykøbing, siden jeg var junior, så jeg er jo vendt tilbage til den klub, hvor det hele startede. Nu har jeg boet hernede siden sommeren 2014, men har selvfølgelig i derværende tidsrum spillet op i Vestjylland. Og nu er jeg jo, kan man sige, rigtig tilbage. Nu skal jeg spille for NFC igen, og det glæder mig meget til. Jeg synes egentlig, at Nykøbing ligner meget sig selv. Selvfølgelig er der sket nogle ting hister her, der er bygget nogle ting, og noget er forsvundet, men jeg synes egentlig, at Nykøbing ligner meget sig selv, og minder mig om den by. Jeg var glad for at have min ungdom i at gå på gymnasiet, og ikke mindst spille fodbold på den lokale stadion. Så for mig er det, ja, som jeg siger, ligesom en ring, der er sluttet. Jeg er kommet tilbage, hvor det startede, og det er jeg glad for. Hvad for en energi tror du vil ligge i det? Jamen altså, jeg vil ikke alt, hvad jeg har. Det er klart. Det er det, jeg har lært gennem min professionelle karriere, det er, at man giver sig 100%, og man kan sige, have en professionel tilgang til alting omkring fodbold, og det er selvfølgelig også det, jeg vil give videre til de spillere. Det lærte jeg af folk, der var ældre end mig selv, folk, der var rutineret, da jeg var ung, og det vil jeg meget gerne give videre nu til de unge. Lære dem, hvordan man kan forbedre sig på alle mulige parametre. Og så vil jeg selvfølgelig vinde en masse fodboldkamp med NFC, og over tiden rykke op, så vi kan komme højere op i rækkerne. Jamen, vi har lavet en 5-årig aftale, hvor vi er glade for, at vi kan komme ud og støtte det lokale her og bakke op om den lokale klub her. Og der er NFC jo forgangsbillede hernede på Lolland Falster. Det er sådan noget med noget sportsertøj, eller er det også lidt penge, eller er det kun en af delene? Det er primært på, eller kun på, hvad hedder det, tøjdelen, ja. at vi er i, eller har kontrakt med der. Ja. Så nu kommer spillerne til at spille i noget ordentligt tøj for Sportsmaster? De kommer til at spille for Nike. Nike er jo også med i aftalen der, så det er Nike, der er med i den femårige aftale også der. Så det er Nike, der er tøjleverandør der. Anders er simpelthen kommet hjem til den klub, hvor han startede sit professionelle eventyr. Og det er vi jo ekstremt glade for, at han har lyst til at komme hjem og udøse af sin erfaring, han har fået i sin tid som professionel fodbold, både i Danmark og i udlandet.
Derudover har vi lige lanceret en ny 5-årig aftale med Nike og i samarbejde med Sportsmaster, lokal Sportsmaster, omkring alt tøj og så videre, som vi bruger til træning og i kamp, hvilket er en fantastisk, at vi kan lave en 5-årig aftale. Det viser, at de tror på den her rejse, vi skal ud på, og med en rigtig stort beløb, som er uvant for anden division. Til dem, der ikke ved, hvad det er, du snakker om omkring den her rejse, hvad er det for en rejse, I er på vej til? Den hedder Superliga 2020, og det er jo der, vi vil rykke i Superligaen og møde alle de store hold, FCK, Brøndby, FC Midtjylland her på stadion. Det er den rejse, vi har startet her i maj måned 2015, og vi fortsætter nu ufortrødent. Og sidst men ikke mindst, så har vi jo også lanceret, at vi går på deltid med langt over halvdelen af truppen, som kommer til at træne 6 gange om ugen nu. 2 formiddagstræninger. Og på den måde bygge op, så vi er klar til den dag, vi rykker i første division. Anders Due og de andre spillere i NFC har nu cirka 2 måneder til at komme i topform til den første premierekamp i anden division. Det er den 19. marts, og der møder NFC Middelfart i oprykningsspillet til første division. NFC ligger i øjeblikket nummer 4. Det var slut på TVM-nyhederne for denne uge. Nu er det tid til året, der gik, anden del, hvor det i dag skal handle om foråret, marts til maj måned. Her er anden del af året, der gik 2015. Og her skal det også handle om sport. Vi skal følge håndboldklubben NFH, da de præsenterer deres nye spiller. De sidste detaljer er først faldet på plads, de sidste siden i fredags. Og jeg vil derfor gerne have dig til at skrive under på kontrakten, så tror jeg, at Søren kan sove roligt om natten, fordi han har haft det. Jeg har en kuglepind med. Jamen, de gange, vi har skulle spille hernede, der handler det bare om for os at vinde, fordi at, man ved, det er rigtig svært at spille hernede. Fans, der råber og skriger og bakker sit hold rigtig godt op, og det gør os nervøse. Så da vi vandt med 2 mål, der var vi jo rigtig lykkelige, fordi vi faktisk bare vandt. Så det er svært at spille hernede, og jeg ser rigtig meget frem til, at jeg skal spille hernede, så modstanderne, de kan mærke, hvor svært det er, og jeg glæder mig til at komme ned og nyde det. Og I er på min side, så jeg glæder mig rigtig meget til at spille. Jamen, jeg har forventning om, at vi bliver et pissegodt hold og kommer op i ligaen lynhurtigt igen. Har et godt samarbejde med fansene, og det bare er super godt hernede. Så jeg glæder mig til at komme herned og opleve den her stemning. I foråret gæstede Tobias Dybvad Nykøbing Falster Teater på sin turné rundt med sit stand-up show. Vi fangede ham i kulisserne efter showet. Ja, det er jo anden gang, du er her i byen. Har du haft mulighed for at se Falster, eller Nykøbing Falster i det hele taget, eller har du simpelthen haft for travlt til det? Jeg har været på katedralskolen i formiddags optræde, og så var jeg lige ude og få en cocktail og fejre min premiere med min kæreste i går, så jeg har sgu fået en lur på Falster Hotel. Det er det, jeg har bedrevet i dag, hvis jeg skal være helt ærlig. Jeg skal lige være klar til showet om aftenen, ikke? Ja, selvfølgelig. Med hensyn til folk, de kender dig jo mest fra tv-showet Dybvad, eller reality-showet, eller hvad vi skal kalde det. Mm. Men hvad lavede du før Dybvad tv-showet? Jeg har lavet stand-up i 12-13 år, og optrådt en del og været på mindre turnéer ude og varme op for andre komikere. Og så har jeg skrevet til forskellige radio-tv-programmer og den slags. Så jeg faktisk har levet af at lave comedy i mange år, men og også indimellem været i fjernsynet, men der er virkelig sket noget, efter at have fået det program der. Det er sgu helt vildt. Ja, det er jo noget af et boost. Ja. Hvordan var det pludselig bare at blive kendt, så at sige, her i Danmark? Jamen, som sagt har jeg jo haft en del år til at vende mig til tanken, kan man sige. Men det er bare dejligt. Altså, det er først og fremmest super fantastisk, at der er så mange, der har lyst til at komme ud og se mig live. Det er jo ikke en selvfølge, at bare fordi man er i fjernsynet, at folk også har lyst til det. Så det er jeg virkelig, virkelig glad for. Og så springer vi videre til Guldborgsund Rådhus, hvor man har lavet charmeoffensiv for tilflyttere. Velkommen til. Først og fremmest velkommen til Guldborgsund. Tak fordi I har valgt at flytte til netop vores kommune. Og ikke mindst tak fordi I har valgt at bruge en lørdag formiddag på at blive introduceret lidt mere til den. Vores opgave i dag, det er simpelthen at prøve at
gebærer det jer rundt i alle de mange tilbud, der findes i det her område. Og mit opgave, det er specifikt at få fortalt jer lidt om, hvad er det egentlig, vi vil i den her kommune. Det her, vi bor, det er sådan en liv ned igennem Guldborgsund, hvor at vi jo kan se noget af alt det vand, vi har. Vi er jo hele Falster og en tredjedel af Lolland. Geografisk er vi 907 kvadratkilometer. Vi er faktisk landets ældste største af de 98 kommuner målt på geografi. Vi er 60.829 indbyggere. Og grunden til, at jeg siger det så nøjagtigt, det er, fordi netop bosætning, det er en af vores strategier, vi skal have nogle folk til. Og jeg kan også med glæde meddele, at i 2014, der havde vi en nettotilflytning på 126 borgere. Der er nu første information, og nu er der ikke mindre end 30 stande opstillet, hvor man kan gå rundt og høre lidt om, hvad foregår der egentlig, hvis man vil melde sig ind som frivillig, hvis der er kulturtilbud, man kunne tænke sig, etc. etc. Så er der en brunch nu her. Indtil 12.15, og kl. 12.15, der har man mulighed for at stige på en bus og køre rundt og kigge og blive guidet lidt og introducere til kommunens mange tilbud. Det er et helt fantastisk arrangement. Sikke en velkomst. Det kan man godt være stolt af. Ja. Det er altså godt nok imponerende, det må jeg sige. Det er meget overvældende. Meget, meget flot arrangement. Hvor længe er det siden, I er flyttet her til kommunen? Ja, vi flyttet 4 måneder. Og hvor kommer I fra? Vi kommer fra Havdrup, der ligger mellem Køge og Roskilde. Ja. Hvad, må jeg spørge om, hvad årsagen er til, at I er flyttet her til Guldborgsund? Vi fik lyst til at sælge vores rækkehus i Havdrup, og så ville vi prøve at bo hernede. Og nu har vi prøvet det i 3-4 måneder, og vi bliver mere og mere begejstrede. Jeg tror, vi bliver her. Det kan jeg mærke. Jamen, jeg tror helt klart, at vores politikere ønsker at have en kommune, som fremstår som en åben kommune over for befolkningen. Og det vil vi selvfølgelig også gerne vise vores tilflyttere, at det er det, vi er. Og vi vil meget gerne dialog med dem og fortælle om, hvad der er, der foregår her i kommunen. Og også høre, det kan man få lejlighed til ved mødet, og stille kritiske spørgsmål, hvis der er noget, man som tilflytter eller borger synes, vi skal gøre bedre. Vi skal hele tiden være parat til at gøre tingene endnu bedre, efter hvad borgerne har ønsker og behov om. Hvordan fornemmer du, at det er blevet modtaget af de nye tilflyttere? Jamen, jeg fornemmer helt klart, at når jeg har været rundt og talt med folk, synes de, det er meget, meget godt, at vi har et arrangement som det her, hvor de kan få lejlighed til at stille spørgsmål til vores borgmester og få lejlighed til at snakke med os embedsfolk, og ikke mindst også, at tilflytterne kan få lov til at få lejlighed til at snakke med hinanden og snakke med de repræsentanter, som kommunen har ude ved vores boder ude i gangen, som jo er en del af den kommunale virksomhed. Jeg tror, det er vigtigt, at jeg tror, folk synes, det er en rigtig god ting, at kommunen ikke opfattes som noget fjernt, men at vi er aktuelt lige der, hvor de er. Danmarks Sukkermuseum i Nakskov afholder hvert år en fotokonkurrence med temaet Rugekampagne. Her kan alle, som har lyst, sende billeder fra Rugekampagnen ind, og billederne bliver udstillet på museet, hvor vinderen bliver fundet ved, at de besøgende kan stemme på det bedste billede. I år var der 27 billeder med i konkurrencen. Offentliggørelsen af vinderen foregik ved et lille arrangement på Sukkermuseet fredag den 20. marts. Der kan jeg så se, at det, der drejer sig om her, det er en første præmie og en anden præmie. Og så er der blevet 2/3 præmier. De har fået lige mange stemmer. Første præmie, det er foto nummer 8. Og det er Anne Gitte Kirstine Olsen. Der skal vi så lige finde en præmie til dig her i det her. Der er hele 4 konvolutter. Nå, det er fire, tror jeg. Du er medlem et helt år og kan komme frit og fejle og besøge museet hele året. Og så ligger der 500 kroner til dig, og så har du fotet det. Tillykke med det. Tak. Og tak. Det var også i foråret 2015, at der blev inviteret til rejsegilde på den nye skole i Nykøbing, der kommer til at hedde Sofieskolen. Jeg går på Ejgo, altså her Fjordskolen. Så du er en af dem, der skal flytte med her, når den nye skole åbner? Ja. Hvor meget har du nået at se af skolen nu? Jeg er faktisk lige kommet ind, så... Hvis du kigger dig lidt rundt, hvad synes du så om den? Jeg kan godt lide det. Jeg kan godt lide, at man sådan går over hinanden. Og du kan godt forestille dig, hvordan den kommer til at se ud, selvom at den er meget rå endnu? Ja. Det kan jeg. Hvad klasse går du i? Går i 5.
Så det vil være, når du skal op i 7. at den åbner herude? Ja. Er I klar? Er der nogen, der er klar? Jeg ved, at vi to kan. Og nu kan I se, nu er den rent faktisk helt lukket. Nu er den fine kobberkasse her, den lukket. Det er den, som borgmesteren om lidt vil mure ind i væggen. Og så først om 30 år, så åbner man den igen, og så finder man alle de ting, der er inde i den. Det bliver rigtig, rigtig spændende. Inden at vi skal have gjort det, så skal vi have sunget en sang. Vi skal nemlig have sunget vores skolesang. Så var mørtlen gjort klar, og borgmester John Breider fik lov at mure en række mursten, hvor der bagved skulle indmures en såkaldt tidskapsel. Tidskapselen indeholdt en masse typiske ting for 2015, blandt andet dagens avis af Lolland Falsters Folketidende. Jamen, vi har jo rejsegilde, fordi vi i dag fejrer, at nu er skolen under tag, og at vi begynder stille og roligt at få muret de ting færdigt, der skal mures færdigt, og begynder at indrette det. Så der sker rigtig meget i dag. Det er en festdag på alle mulige måder. Vi er over halvvejs i byggeriet, som vi startede i august, så det har været en helt forrygende proces. Og hvordan er ledes med pladsen, når det er to skoler, som nu bliver til én skole? Kan eleverne være her? Det kan jeg tro, de kan. Der er jo indrettet lige præcis til de her omkring 900 elever på vores skole, med alle de faciliteter, der skal til, både indendørs og udendørs, så det bliver en virkelig gave at få. I løbet af foråret er der masser af gymnastikafslutninger rundt omkring på Lolland Falster. Her er vi i Horebyhallen til gymnastikafslutning. TVM følger kultur og teater og musik rundt omkring på Lolland Falster. Her er vi til Dilettantteater i Tors forsamlingshus uden for Saxkøbing. Ej, du glemte den ude i værkstedet, skruemaskinen, det. Ja. Den var der. Nå, du må være ude i værkstedet, så. Så, mor. Nu skal vi plante nogle grøntsager. Det er der, der skal der ikke have.
Ja. Så har du været her hele tiden jo. Gulerødder i krukke. Hvor nyseligt. Det er simpelthen så hyggeligt. Hyggeligt? Ja, det ved jeg ikke noget om. Hvad vil du egentlig? Har I et arbejde? Jeg er jo arbejdsløs, og min kone, hun er langtidssygemeldt med stress, og jeg og svigermor, hun er en pensionist. Ja, men så passer I jo glimrende ind i befolkningsprofilen. Gennem de sidste par år har TVM fulgt ombygningen af Marieløs Torv, og i april måned sidste år var torvet klar til at blive indviet. Jeg vil straks afsløre, at jeg i dag er en meget glad mand og en meget stolt mand over, at vi kan stå her og indvie noget, som vi på et tidspunkt kun så som en drøm, et stykke ud i det fjerne. Og et projekt som det her, det tager sin tid at gennemføre, og vi har faktisk arbejdet med det her projekt i 5 år nu, og man tænker, det er sådan en almindelig kommunal langsommelighed, men jeg må konstatere, at inden man kommer omkring det og vide, hvad er det egentlig, vi gerne vil, hvor er det, vi skal hen af? Hvem kan hjælpe os med det? Kan vi skaffe nogle penge? Hvem kan tegne det? Hvem kan lave det? Så går tiden. Og de 5 år, der er gået med projektet her, føles faktisk ikke som lang tid, men tværtimod som et stadigt arbejde, hvor vi i styregruppen egentlig har mødtes meget tit, og hver gang har kunne se, at nu er vi kommet et godt stykke længere. Og i dag står vi så med, ikke med det færdige resultat, men med en væsentlig del af resultatet, netop torvet og strandstrøget. Og allerførst vil jeg endnu en gang ønske tillykke med det her fantastiske, eller den her fantastiske forvandling af Marieløst. Forvandlingen er faktisk så fantastisk, så John Brædder, lige så straks vi er færdige her, har bedt om, at 30 kvadratmeter af gulvet bliver taget op og fragtet ned til hans sommerhus, fordi han synes, det er så smukt. Så det er noget af det, man simpelthen kan som borgmester. Og så mente vejret, at det er holdt tørvejr længe nok. Regnen begyndte at sile ned. Jeg vil starte med at sige tak til Martin her til sidst, og tak for alle forventningerne, som der kommer og bliver lagt over på blandt andet vores skuldre. Men vi har allerede de sidste 5 år knoklet rigtig meget for at nå til, hvor vi er nået i dag. Og nu kom dagen, hvor at vi endelig indviger vores torv. Og jeg siger vores, fordi det tilhører alle her på Marieløst og alle i kommunen, som vil komme og hygge sig sammen med os. 1, 2, 3, nu! På trods af vejret kunne borgmester John Brædder og René Nygaard fra Real Dania klippe den røde snor, og så var torvet indviet. Og mens regnen stadigvæk silede ned, var Guldborgsund Kommune vært ved gratis pølser, frikadeller og kartoffelsalat, og der blev hurtigt en lang kø foran uddelingen ved Larsens Bageri. Også på Larsens Plads var der uddeling af fadøl i krogstuen, hvor man samtidig kunne få varmen. Og imens tittede solen frem, regnen holdt op, og man kunne komme ud og nyde det flotte torv i blæsevejr, og samtidig høre musik fra Fede Finn og Funny Boys. Mathias på 14 år, tidligere mobbeoffer, fik søndag den 29. marts en uforglemmelig fødselsdag. Omkring 80 motorcyklister og andre deltagere fra det meste af Danmark tog turen til Græshave, hvor Mathias bor. Tak til alle de fremmødte. Det er skide godt gået, når det er sådan lidt lortevejr. I starten der lå vi Mathias, der kom 20-30 stykker, så vi regner ikke så godt. Vi er her jo for night til mobning og for Mathias. Og mobning, det er jo en del af hverdagen for mange børn og unge. I 4. til 6. klasse, der er hver tredje, de oplever mobning. Og børn og Børns Vilkår og Trygfonden, de har lige lavet en kampagne, der hedder De Voksnes Ansvar. Og det skal man love for, at Mathias' forældre har taget. Hans far, han tog simpelthen med hen i skolen for at være der for Mathias, da det så værst ud. Det er godt gået, Kenny.
Nu skal vi lige huske, at det er Mathias' fødselsdag, så stort tillykke, Mathias. Tak. Jeg håber, vi får en god dag. Det var på afsiden. Udover en gave fik Mathias Bundgaard også en tur på bagsædet af en motorcykel, hvor de først kørte til Nakskov for at besøge Lydolfs isbåd. Derefter gik turen til Majbo, hvor man rundede søerne, og derefter tilbage til Græshave, hvor en pølsevogn og lightmusik stod klar til at gøre festlighederne endnu sjovere. Gennem et halvt år havde man øvet på musicalen The Blues Brothers på Sprøjtehusteateret i Nykøbing. Og nu var man snart klar til premiere. Vi er rigtig godt på vej. Jeg er glad for det, jeg ser. Vi skal stadigvæk spænde op og gøre videre. Vi har hele weekenden til at arbejde i, men vi når det. Det er helt sikkert. Ja. Hvor mange medvirkende er det egentlig, du har med det hele? Jeg har med det hele omkring 70. Jeg har 34 på scenen. Jeg har 13 musikere, og så Kasper Gyllensø, der står og dirigerer det op. Og så har jeg omkring 30 mennesker, der hjælper til bag scenen for at få alt til at fungere. Det er ret fantastisk. Er det første gang, du er med i sådan en produktion, Hans? Nej, jeg har været med. Jeg har faktisk været med i det, der hedder Spotlight, der blev lavet for nogle år siden. Så det er anden gang, jeg er med her. Hvordan er det her? Det er jo, jeg kan godt huske Spotlight, men det her, det er jo lidt andet. Ja, det er heavy stuff, det her. Det er det. Det er hårdt, og det er også skidesvært, skal jeg helst at sige. Nu har I lige været første gennemspilling igennem både første og anden akt. Hvor mange gange har du klædt folk på af og på igennem den her hele forestilling? Det har jeg slet ikke tal på. Det er rigtig mange mennesker, der klædes om, og det er rigtig mange sceneskift, der også skal gøres. Så det har jeg slet ikke tal på. Det er rigtig mange. Rigtig mange. Er du helt alene om det? Ja, lige her med at klæde jer på, der er jeg. Men med sceneskift, der håber vi på at få nogle flere scenearbejder. Men med påklæderske, der er der kun mig. Jake! Hvordan er første gennemspilling gået, Allan? Jamen, det er gået fint. Altså, der er de der små ting, som lige skal rettes på plads og sådan noget. Ellers så er det gået fint. Det virkede som om, der var rigtig, rigtig god energi. Nu kom vi sådan herhen under anden akt. Har der været det hele vejen igennem? Ja, det synes jeg. Alle har været på i dag, alle har været klar til tiden og alle de her ting. Så det, der har været god energi. Så har vi en debutant her på Sprøjtehusteateret, Jesper Neumann. Det er første gang, du er med i en forestilling her. Ja, det er det. Hvordan er du kommet med? Jamen, jeg blev fanget af det ved, at min papdatter har været med i Mød mig på Cassiopeia, og så har jeg jo fulgt med i det den vej rundt, og synes faktisk, at det var rigtig spændende og interessant. Hvordan har det så været at være med i så stor en produktion? Du har jo en ret gennemgående rolle. Du indleder og fortæller og samler op undervejs osv. Er det ikke en stor opgave at starte på? Jo, det har det også været for mig. Den har været mere voldsom, end jeg egentlig havde forestillet mig, og krævet meget mere tid, end jeg egentlig havde regnet med. Men til gengæld, så synes jeg, det er så fantastisk sjovt for mig at prøve noget andet, end det, jeg gør normalt. Ja, normalt til dagligt er du skoleleder. Ja, det er jeg nemlig, og her skal jeg jo ikke være skoleleder. Der skal jeg være sådan lidt mere spralsk i det, og det synes jeg er rigtig sjovt at prøve at fange nogle andre. Nogle andre følelser hos en, end man ellers bruger normalt. Som traditionen byder sig, blev der fyldt med motorcykler på parkeringspladsen ved Nykøbing Falsterhallen, også kaldet Cementen. Det er en fast tradition, at motorcykler fra hele området samles for fælles at køre til Stubbekøbing, hvor Motorcykelmuseet skal åbne. Da de over godt 1000 motorcykler var samlet på Cementen, gik turen mod Stubbekøbing. Noget af vejen gik af den nye omfartsvej uden om Nykøbing Falster. Vel ankommen til Stubbekøbing samledes motorcyklisterne rundt om Motorcykelmuseet. Nogle gik også indenfor for at få varmen, før turen gik videre til havnen. Indenfor blev de gamle motorcykler vist frem. Og der var også åbent i kælderen, hvor Radiomuseet har til huse. Nakskov Almene Boligselskab havde lørdag den 11. april åbent husarrangement i Søhusene i Nakskov. Her viste man en toværelses lejlighed frem for kommende lejere. Arrangementet blev noget af et tilløbsstykke,
hvor masser af mennesker valfartede frem og tilbage i området for at se den dejlige lejlighed. Den er på 74 kvadratmeter, og lejligheden, som blev vist frem, skal ligesom 15 andre lejligheder stå klar den 1. maj 2015. Det er jo skidt godt med de der, fordi det er jo meget nemmere at lave fælde til sådan en der. De 16 boliger er første etape af 104 nye lejligheder, der bygges i området, som erstatter den gamle Ridesborgparken. Gennem hele sidste år havde vi hver måned månedens gæst. I april måned var det kulturudvalgsformand Martin Lose. Hvor er du gået i skole henne? Jeg gik i skole på den nu hedengangne Rørbæk Skole, som ligger i Rørbæk-delen af Sarpsborg. Det er jo nok ikke mange, der ved, men Sarpsborg er faktisk en, to enklaver, der er slået sammen til den ene by. En Rørbæk-del, som er på den ene side af åen, og en Sarpsborg-del på den anden, som bare hedder Sarpsborg. Men jeg gik i skole på Rørbæk Skole, som nu er revet ned og, og er blevet til Elgilde Skole, eller skoledistriktet i hvert fald. Ja, der blev bygget en ny skole, ikke så langt derfra. Skole, ja. Det er efterhånden blevet en tradition, at man på videregående uddannelser i landsdelen klæder sig fint på til gallafester og ruller den røde løber ud. Glæder du dig til i aften? Det gør jeg i høj grad. Det plejer at være rigtig, rigtig sjovt. Og skal du være herude, når bilerne kommer? Og hvad forventer du af de biler, der kommer, hvis du skal herude? Det vil jeg ikke gå glip af, og det plejer at blive rigtig, rigtig sjovt. De folk kommer jo de mærkeligste ting. Indtil videre har jeg set en militær jeep, der holder herover og venter, så jeg går ud fra, at det er den første. Glæder du dig til at se dem komme kørende her i aften? Det kan du tro. Ja. Meget endda. Ja, det kan fine biler og kjoler. Og kan du afsløre, hvad din tredje års kører i? Hun kommer i en gammel Pontiac. Ja? Ja. Blå og hvid. Ja? Ja. Er det noget, du har været med til at bestemme, eller har hun selv klaret det? Og det har hun selv klaret. Jeg står med de to første her, som er kommet, og hvordan er spændingen til i aften? Jeg tror, den er høj. Jeg tror, der er høje forventninger i hvert fald. Og I har begge to glædet jer til i aften? Ja. Ja. Det var også ret spændende. Er I begge to HTX'er? Ja, det er vi. Disse billeder er optaget i april 2015 ved det tekniske gymnasie SELF i Nykøbing Falster. Som optakt til Døllefjelde Musemarked 2015 havde vi inviteret den nye formand Leif Kortsen i studiet. Det har Døllefjelde Marked har stort set altid givet overskud. Og når du siger, at der kommer mange penge ind, så er der også mange regninger, der skal betales. Det må vi sige. Mm. Men vi har jo den glæde i Døllefjelde, at vi gennem rigtig mange år, siden vi startede en fond, har kunnet dele ud til masser af foreninger. Og siden 2005 er der jo delt over 1 million kroner ud til foreninger på Lolland Falster. Og proceduren er faktisk, at markedsforeningen, vi driver et marked, og vi forsøger at lave så stort et overskud som overhovedet muligt. Dem afleverer vi i et udvalg, der hedder et uddelingsudvalg. Og der er vi kun repræsenteret med en person fra markedsbestyrelse, og ellers er det politikervalgte og landmænd og altså personer omkring markedet og Døllefjelde og Lolland, som ikke sidder i bestyrelser eller ikke har noget direkte med markedet som sådan at gøre. De personer, de har så en fordelingsnøgle, der siger et vist antal procent til DMI Idrætsforeningen, og den sidste del skal deles ud til almennyttige formål på Lolland Falster. Nærområde og så ud på Lolland Falster. Og der har vi jo været. Jamen, vi har også været på sygehuset med sygehusklovnen, og vi var i Sundby sidste år. Og på sigt, så vidt vi kan gøre det, så skal vi bredes mere og mere ud derovre fra. Ja. Men der bliver delt rigtig mange penge ud til rigtig mange gode formål. Nykøbing Falster sygehus skal i de kommende år opgraderes til akutsygehus med en ny sengeafdeling. Man havde i foråret 2015 inviteret til borgermøde. Og hvis man kigger på sådan et kort over Lolland Falster, og så i øvrigt lige kigger bort fra Nykøbing sygehus, så er der rigtig, rigtig langt til det næste akutsygehus. Så også alene af den grund er Nykøbing Falster sygehus et rigtig, rigtig vigtigt sygehus. Vi starter lige først med at se på, hvad er det egentlig, der skal ske med huset her. Og nu har Henrik jo vist den der flotte plan af facaderne, men jeg vil så gå ind og vise lidt, hvor er det, der skal bygges, og hvad er det, vi kommer til at berøre. Som I sikkert ser, I kender alle sammen grunden, som den er,
Og jeg ved ikke, hvor meget I kan se nede bagved, men i hvert fald så er der en rød linje her, der viser det område, vi skal arbejde på. Det vi ser her, det er vores eksisterende sygehus, der ligger herovre. Der laver vi et koblingsled, der bliver et transparent koblingsled, det vil sige, det bliver et glas, man kan se igennem, man får kontakten. Og det er det, man typisk bruger, når man kobler to forskellige led, det er, at man siger, at man laver det tredje led til at koble de to ting. Og det bliver der, man kommer til det nye byggeri. Da tilhørerne fik lejlighed til at stille spørgsmål, gik de ikke så meget på det kommende sygehus udformning, men nærmere på de manglende parkeringspladser rundt omkring sygehuset. Hvis der bliver bygget et parkeringshus der, hvor der kan rumme 500-600 biler, og jeg må gøre opmærksom på, at jeg har fået besked fra Guldborgsund Kommune, at der ikke er noget til hænder for at bygge dette hus. Det sidste halve år, der har det været ekstraordinært kaotisk set i forhold til, at vi jo har lukket alle parkeringspladser foran vores hovedindgang. Det skulle meget gerne blive bedre nu her i midten, slutningen af måneden, hvor arbejdet er færdigt. Det er rigtigt, der er løsningsforslag. Derefter fortsatte debatten livligt, fortrinsvis om de manglende parkeringspladser. I foråret inviterede vi mangeårig byrådsmedlem Poul Henrik Petersen i studiet til en snak om Lolland Falster og øernes fremtid. Tror du på, at vi kan rejse Falster og selvfølgelig også Lolland, så vi kan blomstre lidt mere, end vi gør nu? For vi har jo rigtig mange ting at byde på. Det tror jeg bestemt. Altså, der er jeg stor optimist. Jeg tror, vi går en meget, meget spændende tid i møde på Lolland Falster generelt. Det er ikke kun broeventyret, men det er klart, det vil sætte fokus på den her landsdel, og vi registrerer jo allerede nu på alle mulige måder, hvordan der er erhvervsliv skærpet interesse på vores område, og der kommer nye virksomheder, der er nogen, der står og banker på i kulissen. Men det er også hele infrastrukturen, den hurtige jernforbindelse til København. Jernbaneforbindelse til København, det betyder, at du kan sidde her nede og arbejde, bo og købe et relativt billigt hus, kvalitetshus, med vandudsigt og hvad ved jeg, til en pris, der kun er en tredjedel af ind i København. Og så kan du på 55 minutter køre til København og arbejde. Og hjemmearbejdspladser er jo også blevet almindelige. Så jeg tror, vi går en rigtig god, spændende fremtid. Den 24. april var der masser af aktiviteter i Lindholm-kvarteret. Det var Restart Lindholm, som havde lavet en foreningsdag, hvor alle foreninger kunne komme og vise deres hobby frem. Jamen, det går ud på, at i vores projekt, som hedder Restart Lindholm, der har vi en aktivitet, der går ud på, at børn og unge simpelthen skal blive mere aktive i foreningslivet. Og det er, fordi man ved, at hvis børn og unge er aktive i foreningslivet, så bliver de stærkere til fællesskaber, de bliver stærkere til at fortsætte på en uddannelse og gennemføre en uddannelse, og også bliver stærkere i arbejdslivet senere. Så det er ren og skær for de unge til at lære, hvad er foreningslivet inden for noget, fordi det kan give en rigtig god mening for dem fremadrettet. Og det, som vi oplever, det er, at der er rigtig mange, der kender til mange forskellige foreninger, men vi vil gerne vise bredden, for den er ofte bredere end det, de enkelte barn kan komme med. De kan som regel nævne fem. Det kan godt være, at den ene kan nævne nogen fem, og den anden kan nævne andre fem, men det er som regel ikke mere. Og alene i dag har vi jo 15 foreninger repræsenteret, og jeg er helt sikker på, at vi har nogle foreninger, som nogle af dem aldrig havde tænkt på, at man kunne gå til. Mange børn og voksne fra Lindholm-kvarteret var mødt frem til foreningsdagen, hvor de kunne prøve crossmaskiner, spille fodbold, håndbold, høre musik og masser af andre spændende ting. Altså, vi har først og fremmest lagt græs til, hvor de alle sammen kan udfolde sig, og det har vi gjort, fordi vi mener, at det er vigtigt, at ungdommen får noget at se til ud over at gå på gadehjørnerne. Jamen, årsagen er nok, at få ungdommen og måske også vores beboere til at snakke lidt sammen, ikke også, og lære hinanden at kende. Mm. Og ungdommen, at de får at vide, at der findes andet end fodbold og håndbold, at der også er andre foreninger, man kan være gå til. Cirka 20 foreninger, store som små, havde takket ja til at være med ved Restart Lindholm arrangementet. Og så skal vi til Horbelev, hvor der sidst i april var politisk debatmøde. Det var Nordøstfalsters Fremtidsforening, der havde arrangeret mødet, hvor de havde inviteret tre politikere, Marcus Knuth fra Venstre, René Christensen fra Dansk Folkeparti og Lennart Damsbo fra Socialdemokraterne.
Debatmødet blev afviklet i samarbejde med Næsgaard Efterskole, hvor en flok udvalgte elever sad klar til at modtage spørgsmål online, som de kunne videreformidle til de tre kandidater. Og så vil jeg gerne byde velkommen til alle, særligt til vores unge, vordende samfundsborgere, der sidder dernede ude fra Næsgaard Efterskole. Vi håber på, at det lykkes. Det er et nyt eksperiment, vi skulle prøve, at vi skulle være online, og folk kunne sidde hjemme og stille spørgsmål til det her politiske debat. Og så er selvfølgelig en velkomst til Markus Knudt og til René Christensen og Lennart Damsbo. Men den måde, jeg kom ind i politik på, var faktisk ude i Afghanistan, hvor vi selvfølgelig hele tiden havde politikere, der kom ud og besøgte os. Ja, sådan set. Jeg har haft min ungdomsliv her i Håbelev, så jeg kender Håbelev ganske mærke. Det er det, der bliver flyttet herned. Og dem, der arbejder inde i fængslet inde i København nu, de skal jo finde ud af, om de har lyst til at flytte med, eller de ikke vil flytte med. Og så må man ansætte nye til at fylde de huller ud. Mange snakker om det. Få gør noget ved det. Og hvorfor skulle man egentlig også gøre det? Det går jo også lige omkring Nykær og tager det. Ja. Og nedad. Det gør vi. Ja. Ringby havde stillet op ved idrætscentret, og man havde planlagt 3-4 ruter. Men da der kun mødte en op ud over de tre fra Ringby, blev der kun samlet affald ind på en rute. Boligselskaberne i Birkevænget og Nørrevænget havde også planlagt affaldsindsamling. Og her var man i alt 6 til den planlagte indsamling. Til trods for det ringe fremmøde blev der fejret og samlet masser af glasskår og affald op. Egnsteateret Masken var ved at gøre klar til en alternativ teaterforestilling i forbindelse med markeringen af befrielsesdagen den 5. maj. Ja, altså jeg vil jo helst ikke røbe for meget af selve historien plottet, men det handler om frihedskæmpere, det handler om nazi-sympatisører, og det handler om nazister. Og det kommer til at foregå nede omkring Politigården og Staldgården i det område der af byen. Der har vi jo et mindesmærke nede på havnen af Svend Åge Faber, som døde i en alder af 19 år, sådan cirka 14 dage før Danmarks befrielse. Og mon ikke, at han også er med i vores forestilling. Og noget af handlingen, den udspiller sig altså ud fra nogle virkelige hændelser, der har foregået. Har I haft kontakt til nogen, som der har oplevet de sidste dage under besættelsen? Nej, det har vi faktisk ikke. Vi har talt med nogle folk, fordi vi fortæller om, at vi skal lave det her. Og det der er nu, det er jo, at det ikke er længere end 70 år siden, hvilket gør, at der er rigtig mange mennesker, der kan huske noget, eller har slægtninge, der har fortalt noget fra den gang. Så det er stadig meget tæt på. Det er blandt andet under noget andet, når det bliver 150 år siden. Ikke? Det er stadigvæk så tæt på, så der er nogle relationer, der er noget forbindelse til den gang. Ikke? Og det er også meget symbolisk, at det er den 5. maj, I har premiere, altså på selve befrielsesdagen. Hvem er med i stykket? Altså, hvad for nogle skuespillere er det? Det er faktisk cirka 25 lokale medvirkende, altså nogen her fra Lolland Falster og Småøerne, Farø, Femø, som er med i stykket her. Det er nogle folk, der synes, det er en vigtig historie at fortælle, og det er nogle folk, der har lyst til at optræde. Så det bliver rigtig, rigtig spændende. Så har vi haft en instruktør på. Hun er så professionel, og hele baglandet bag forskning er professionel med sceneteknikker, og hele baglandet kører professionelt. Og så har vi de lokale amatører medvirkende, som gør et rigtig godt stykke arbejde. Vi har også Inger, som er kostumé, og hun klæder dem på, så de får tøj på, som man gik med i 1945. Vi har fået fat i nogle gamle cykler, nogle gamle barnevogne, sådan så det vi ser, det bliver som et tidsbillede af 1945. Det bliver meget smukt og rørende. Så det vil sige, at alle rekvisitterne, det er enten originale eller genskabte ting fra 1945. Men hvad med baggrunden, altså kulisserne? Vil det være Nykøbings huse? Ja, det er gæderne i Nykøbing. Hvordan kommer det i praksis til at foregå? Går publikum med rundt? Bliver der nogen afspærring, eller hvordan kan I styre det? Altså, der kan være 24 mennesker per vandring, fordi alle skal kunne se og høre, hvad der foregår. Derfor er det begrænset antal med pladser, og vi laver så 2 forestillinger på en aften, der er en halv times forskydelse imellem. Og så får man et armbind på, så man kan se, at man har en billet, og det er sådan, det må styres. Undervejs i stykket bliver publikum inddraget i handlingen på forskellige måder. Blandt andet skal de flygte i skjul, da der er luftalarm.
I store bededagsferien løb et af Danmarks største krammermarkeder af stablen i Døllefjelde Musse. TVM var med alle dage, og her ser du en lille sammenklipning fra arrangementet 2015. Fredag den 1. maj vågnede man op til en lidt våd dag, men over middag blev det tørvejr, og solen kom frem. Den 1. maj blev også fejret af fagbevægelsen på Døllefjelde Musemarked. Og om eftermiddagen var Sebastian Klein klar til at underholde børnene. Lad os se jer, den frygtløse cirkusartist Bruce Julius, på midten af denne silketrådspapirstøtte line. Det er vigtigt, at linen den er helt stram, fordi hvis den først er slap, og den så pludselig bliver stram, så skyder vi Julius optaget. Ja. Det er fantastisk. Altså, der er et eller andet med at optræde for live publikum. For normalt laver jeg fjernsyn, og der ved man ikke, om det rent faktisk virker, før at man får noget at vide. Men her der får man det jo, der får man respons med det samme, og så kan man se, om de er glade, og om de synes, det er noget værre bras. Er der så forskel på at optræde imellem børn og så voksne? Ja, ja. Det er altid sjovest at optræde. Det er sjovt for mig at optræde for børn, når man siger det sådan. Men det er altid sjovt at lave noget for børn, som de voksne også synes er sjovt. For det skal helst være sådan, at alle synes, der er noget sjovt ved at være her. Men det, der er det gode ved at være der med børn, det er, at de er nærmest glade bare, at jeg kommer. Altså, så jeg dermed ikke sagt, at det, jeg laver, skal være noget bras, men det skal jo være i orden selvfølgelig. Men stemningen er god fra starten, og det elsker jeg. Og laver du stadigvæk tv, eller er det sådan lidt på standby? Nej, jeg laver stadigvæk tv-programmer. Så det... Hvad kommer man til at se dig i? Ja, det er så et godt spørgsmål. Det næste, det bliver forhåbentlig noget med noget, som måske kommer til at hedde Bitter Naturen, hvor jeg kommer til at måske blive bidt af nogle vemmelige dyr. I gamle dage, der er tæt ved penge jo, men der er blevet forlystelses skyld jo. Fordi at, jamen det går altså stærkt, men alle folk kan købe på net og det hele jo. I gamle dage var vi fire til på hinanden jo, nu er vi kun én tilbage. Og det er mig, der overlever. Hvad synes du om Døllefjeldmarkedet? Det er det bedste af markedet i Danmark. Der er mange gode boder og sådan noget, og det er hyggeligt at komme og være her sammen med sine venner. Jeg har været her de sidste 3-4 år faktisk, med familie og venner, og så har haft det sjovt og kigget på boder. Jeg synes, det er hyggeligt. Altså, man møder mange af sine venner hernede, selvom du ikke sådan går med dem. Og man opdager nye ting sådan hvert år faktisk. Så jeg synes faktisk, det er spændende. Den 4. maj blev der afholdt seniortræf i og omkring Nykøbing F-hallerne, og mellem 300 og 400 deltog fra hele landet. Bent Brun er formand, og han inviterede og bød velkommen til de mange deltagere. Så har vi lyttet lidt til kritikken om vores byture. Den er så i år lavet om til at vare halvanden time. Så er det lidt bedre tid til at komme frem og tilbage. Derfor kan man også undre sig over, at når næsten halvdelen skal på byvandring, at kommunen så ikke har lyst til at dække med lidt tilskud, når vi forklarer vores dejlige by. Og så blev de mange aktiviteter skudt i gang, indenfor i Nykøbinghallen og udenfor, samtidig med at der var byrundtur i Nykøbing. Aktiv Fritid har i dag 1030 medlemmer, og de har 19 forskellige aktiviteter kørende hver uge. Lørdag den 9. maj 2015 åbnede Nakskov.nu en ny visionsbutik i Søndergade 20 i Nakskov. Kære alle jer, der er mødt op her i dag, det er en stor ære for mig, at jeg har fået lov til at åbne den nye visionsbutik.
Jeg synes, det er skønt, at Nakskov får et hus, hvor enhver med en god idé nu kan gå ind og møde andre ildsjæle og være med til at skabe visioner for fremtiden i Nakskov. Alt det med visioner og hvordan fremtiden skal se ud, det skal vi ikke overlade til kommunen og til byrådet alene. Det er noget, vi som borgere også skal hjælpe med. Og det kan nogle gange godt være svært at hjælpe de politikere, som samtidig lukker ned og tilpasser, så budgetterne passer. Men det må vi ligesom sætte os ud over. Det, som kommunen lukker, det kan vi genrejse. Det har vi gjort på Farø, det gør man i Rødby, og vi kan gøre det overalt. For nylig tog vi en beslutning om at fortælle omverdenen, at Nakskov er bedre end sit rygte. Der er mange af jer, der har sluttet jer til Lolland Falster Lovstorm-initiativet, og det har hele Danmark bemærket. Hvor er jeg bare stolt af at bo et sted, hvor man ikke giver op. Et sted, hvor man kæmper, selvom livet nogle gange kan være svært, og selvom resten af Danmark, eller i hvert fald medieverdenen, ser lidt skævt til en. Nakskov har rejst sig mange gange, og vi kan gøre det igen. Nakskov er fuld af ressourcer og fællesskaber, og hvis vi kunne fokusere på det, så kan vi komme rigtig langt. Jeg vil ønske jer alt muligt held og lykke med den opgave, og tillykke endnu en gang med jeres visionsbutik. Hermed erklærer jeg visionsbutikken for åben. I foråret kom det frem, at madguru Claus Meyer og tidligere fodboldspiller Claus Jensen aktivt gik ind i NFC, Nykøbing Falster Fodboldklub, for at støtte klubben økonomisk med et mål om at rykke op i Superligaen i år 2020. Jeg har kommet på stadion, siden jeg var 7 år gammel. Min farfar, jeg har taget et udklip med fra min farfar fra Lolland Falster Folketiden, hvor der står i overskriften, Werner svigter ikke, 69-årige rejser gerne med ben 101 til verdens ende. Personligt så var jeg meget, meget tit på stadion med ham, og han tog mig også med ud til nogle af udkampene. Og så bliver man ældre, og man glemmer fodbold, og man glemmer lidt, hvor man kommer fra i en periode. Og så lige pludselig finder man hjem igen. Og for en 10-15 år siden, der begyndte jeg at følge Lolland Falster Alliancen, som dengang hed Nykøbing Falster Alliancen først, tror jeg. Og nu hedder den så NFC. Og jeg aldrig helt kunne forklare, hvad der sker, men jeg går ind på stadion sådan søndag eftermiddag, og skal se mit hold spille. Så bliver verden helt lille og overskuelig igen, og jeg føler mig utrolig meget til stede. Og uanset om holdet taber eller vinder, så har jeg haft nogle fantastiske øjeblikke sammen med spillerne de sidste rigtig, rigtig mange år. Jamen, jeg kender dem jo i første omgang fra Claus, og så i min fodboldfortid. Jeg har været bidt af en fodbold altid, så jeg fulgte jo B1, fra da jeg var dreng i 60'erne, og de forskellige spillere, der var der. Men du har ikke boet hernede, vel? Altså ja, nej. Altså jeg har boet på Hotel Saxkøbing i flere perioder. Fordi jeg også var direktør for det. Og har været bestyrelsesformand for det. Så jeg tror, jeg har boet hernede en måned siden af mit liv. Kristi Himmelfarts dag lød startskuddet for det traditionsrige cykelløb rundt på Falster. Løbet, som hedder Tour de Falster. Løbet har eksisteret i mere end 40 år. Og for nogle år siden var det fodboldklubben NFC, der overtog at arrangere løbet. I år var der ca. 900 cyklister med, og man kunne vælge mellem to ruter, en kort på 25 km og en lang på 45 km. I maj måned kunne Norge fejre sin nationaldag, også på Lolland Falster. Jamen, det er jo tilbagevendende arrangement, vi har hvert år. Det er det 9. eller 10. år, vi har det. Jeg har selv været med de sidste 3 år. På det første år, der var jeg med som fotograf. Grunden til, at vi holder det, det er, at vi fejrer den norske grundlovsdag. Og det er en ret speciel dag, fordi vi har været i union med Danmark i rigtig mange år, og vi fik vores grundlov i 1814. Og med den grundlov, der bliver vi også et frit land. Og det betød jo meget for os. Samtidig det år, så kom vi i, fordi det kom en lille krig med svenskerne, så kom vi i personaleunion med Sverige. Og det var måske ikke så godt. Men kun på den måde, at vi blev en selvstændig nation, men udenrigstjenesten og diplomatiet og kongehuset, det blev så på svenske hænder. Og det blev så først løst af i 1905. Så vi har egentlig mange ting at fejre. Sidst i maj måned var der debatmøde på Centralbiblioteket i Nykøbing. Blandt andet med Lisbeth Zornik.
ser i aften, det er ulighed. Findes ulighed? Hvis den gør, at det er et problem. Hvis vi synes, den er et problem, hvem er det så, det er et problem for? Jamen, det er helt klart, at vi er jo på vej den rigtige vej. Blandt andet, at man fjernede fattigdomsydelserne, har jo gjort, at fattigdommen er faldet, hvis man kigger på det på den måde. Men vi er der altså ikke helt endnu. Og vi har nogle strukturelle forhindringer i samfundet, der gør, at vi altså ikke kommer helt i bund, hvis ikke vi gør noget andet. Og det andet, hvad kunne det for eksempel være? Jamen, det kunne være for eksempel at starte med at arbejde meget mere forebyggende med udsathed. Ikke? Altså starte nede i vuggestuen, måske starte med forældrene, inden de bliver forældre. Noget af det, der også har været meldt ud her for nylig fra de radikale venstre. At man arbejder med udsathed lige når den begynder at vise sig, og ikke venter for lang tid, når skaden er sket. På den måde så kan vi få skabt nogle familier, som får børn, der faktisk får en uddannelse og dermed kommer i arbejde. Ikke? Copenhagen Polo Club besøgte for andet år i træk Knuthenborg Safari Park. Polo på hest er verdens ældste holdsport, og den eneste rigtige holdsport til hest, hvor flere spillere dyster direkte mod hinanden. Jeg er formand i Danish Polo Association, som er den første danske polo idrætsforening. Vi fungerer som en afdeling i Sportsrideklubben, som er landets ældste og største rideklub, som har fungeret siden 1900. En dag så bliver polo spillet i 90 lande rundt omkring i verden, og senest er vi kommet her til Danmark for de her 3 år siden. Så det er ligesom setupet. Og så slutter vi denne uges året, der gik 2015, af med klip fra Nakskov Byfest, som også løb af stablen i maj måned. Det her det var de 3 forårsmåneder, vi beskæftigede os med i dag. På næste mandag, der tager vi fat i sommeren 2015. Så er denne udsendelse slut. Den kan du gense flere gange i løbet af ugen. Du kan tjekke vores programoversigt på tvm.dk. Næste udsendelse er onsdag aften kl. 22, hvor vi sender nytårsgospel, og vi skal også se mere fra festen med Peter Fynbo fra Nykøbing Teater. Tak for i dag.